verdensbælter og midnatsåbent i Aarhus City 2. og 3. juni. Kæmpe shopping, rejse- og kulturfestival. Fredag er butikkerne åbent til midnat med fantastiske tilbud. Festlige indslag, farverige parade kl. 18, europæisk marked på Stortorv, gratis underholdning på Bispetorv og koncert med Kato ved Aarhus Teater. Lørdag verdenspremiere på den storslåede Climate Planet. Vi ses til midnatsåbent i Aarhus City i samarbejde med UCI.